I denne video skal jeg finde et dyr, som I alle har hørt om, men ingen af jer har set. Vi skal finde naturens byggemester, og det er selvfølgelig bæveren. Jeg er taget til Danmarks 3. største skovområde, som hedder Klosterheden Plantage. Et sted, der er nemt at fare vild i, og som er hjem til nogle af Danmarks vildeste dyr. Så bæverjagten starter her. Jeg er landet i skoven. Home sweet home. Jeg føler mig hjemme igen. Solen skinner. Det er dejligt. Jeg har taget dejligste Mia med igen. Vi har ligesom haft nogle dyr, hvor vi har brugt enormt lang tid på at finde dem, og jeg tror lidt, at bæveren er samme koncept. Så jeg ved ikke helt, hvad vores forventninger er. Au! Det er både et natdyr, men det er jo også et dyr, der primært er i vandet. Ja, det tegner ikke godt i hvert fald. Deres syn er mega dårligt, så jeg tror, når vi sådan finder ud af, hvor de bor, og vi bare sætter os, så hvis vi bare er helt stille, så ser de ikke en dyt. Men deres lugtesans. Ja. Stinker jeg? Gør det? Ej, du dufter af shampoo og sådan noget. Det går overhovedet ikke. Så du lugter af shampoo og dejlig, frisk og ny prinsesse. Jeg lugter bare af svin og sved. Hvor starter vi? Vi er midt i skoven. Vi skal finde noget vand. Vi skal finde noget vand. Ja, for bæveren lever i vådområder som søer, floder og vandløb. Derfor er planen at finde noget vand, hvor de kan bo. Derefter skal vi finde en dæmning, som bæveren har bygget. Og til sidst skal vi vente i området og se, om vi møder bæveren. Udfordringen er bare, at det er et natdyr, så måske vi skal vente i mørket. Vi begynder at lede efter spor fra den mystiske bæver. Og pludselig får jeg en lidt mærkelig idé. Bæveren, den spiser også grønt. Den har det bare med også at spise bark. Vi skal ikke ud og smage på noget bark. Skal vi lige prøve at smage? Jeg prøver at tage en bid af bark nu. Altså, jeg er jo ikke lige så vilde tænder som den. Det er godt meget hårdt for tænderne. Mia prøver også at tage en bid. Oh my god. Det er sådan noget, folk må mareridt af det her. Det var sådan lidt mere bisonagtigt, ikke? Jo, det var det. Nå, men de spiser heller ikke sådan fyrtræer. Så ja, bark er ikke lige på menuen for os mennesker, men de har altså en vild mave. Nok sjov og ballade. Vi fortsætter jagten og finder faktisk ret hurtigt noget vand. Og det gemmer på en ret god overraskelse. Vi kommer ud til sådan ret mange søer, der ligger rundt omkring i skoven. Og når vi kommer derud, så sker der noget vildt. Der er vand. Ved siden af vandet finder vi et klart bevis på, at bæverne er her. Nej! Nej, det er ikke en bæver, er det det? Wow! Det er det! Nej, det er crazy! What the hell? For det er en bæver, der har gjort det? Ja, det er en bæver. Prøv lige at se. Det er sådan bævermærker. Der er jo små ridser i. Det er jo tænder, der har reddet det her væk. Det er også lidt med livet som indsats at være bæver, var. Den står jo egentlig bare nede i sådan en her højde, lille bitte bæver, som sådan en lille hund, ikke? Står den bare og bider. Og så stopper den. Og så lytter den. Og så hvis der ikke er en eller anden uhyggelig knirkelyd, så begynder den at bide videre. Og så stopper den igen. Og så hvis den hører, at træet begynder at sige, så løber den der lille bæver væk. Og så vælter træet. Så det er altså bare en kamp mellem træet og bæveren til døden. Vi undersøgte det fældede træ nærmere og indså, at det var sket for nylig. Altså, rigtig nok, så er barken bare blevet flået af. Altså fuldstændig slebet væk. Barken på træet er skrællet væk. Altså, vi har selv lige stået og bidt i et træ, og nu har vi bevis på, at den selv har stået her og spist barken. Så altså, den spiser jo barken på træerne, fordi barken er det, der er levende på træet. Det her der er ikke noget næring i. Det løber alt sammen ude i det yderste lag af træet. Samt i bladene her, dem kan den også godt lide at spise. Altså, det ser ret nyt ud, ikke? Der er jo ikke gået rød i det, det er sådan helt nyt. Der ligger jo flager her. Der ligger jo vitterlige flager. De var jo bare blæst væk eller et eller andet, ikke? Hvis det var for lang tid siden. Det er altså frisk, det her. Mia og jeg snakkede meget om, hvor vi troede bæveren boede. Og når man leder efter dyr, føles det som ægte detektivarbejde. Man skal finde alle de små bevismaterialer, ligesom hvis man var på sporet af en morder. Prøv at se. Altså, tydeligt tegn på bæver, ikke? Selvom vi allerede har spor fra bæveren, så kan jeg ikke få det ud af mit hoved,
som ingen jeg kender har set en bæver. Altså, kender du nogen derhjemme, der har set en bæver? Jeg føler, at de er så sky og gemmer sig derude. Ej, det bliver lidt svært, det her, tror jeg. Det bliver godt nok lidt tricky. Tvivlen begyndte lige så stille at sætte ind. Er dette faktisk en mulig opgave? Haletusser. Ej, ja, prøv at se, hvor mange der er. Godt spottet, Mia. Ej, nej, hvor er der mange. Hold da op. Ej, prøv lige at se på den træstamme. Kan du få filmet det? Vi bliver en smule distraheret. Prøv lige at se det der. Det er jo en suppe af haletusser. Det ligner lidt de der sådan bubble tea nogen. De der sådan... Nå, anyways, bæver, ikke? Vi skal lige tænke over bæveren. Men hvordan ved jeg, at bæveren er lige her? Vi skal spole tiden lidt tilbage. Nemlig 2.500 år tilbage. Fordi der jagede menneskerne i Danmark alle bæverne fuldstændig til udryddelse for deres lækre pels og kød. Men i 1999 genudsatte man en flok bævere i Klosterheden Plantage i det, som man kalder for et rewilding-projekt. Og det skete lige herude på den her sø. Der ligger en lille ø herude, og der valgte man altså at genudsætte 18 tyske bævere. Så det hele det startede altså her. Bæverne blev lukket ud, og efterfølgende så vandrede de ud i landskabet og etablerede deres familier. Og derfor så ved jeg, at de er i området. Hvilket er rimelig cool. Vi valgte at følge søerne i skoven for at finde en dæmning. Og det førte os til et langt vandløb. Så vandet løber bare her i sådan en å, og kommer helt inden for skoven af. Løber ned i, det ligner lidt sådan en dal, det her. Vi går langs vandet, og pludselig får jeg øje på noget. Kom. Prøv at se herovre. Der ligger en kæmpe stak grene herovre ved siden af vandet. Det ligner lidt et bæverbo. Det ligner lidt et bæverbo. Lad os lige komme lidt tættere på. Lige ved siden af det, jeg mistænker for at være et bæverbo, finder jeg en kæmpe dæmning. What? Mine damer og herrer, bæverdæmning. Prøv lige at se. Jeg har aldrig set en bæverdæmning før. Har du det, Mia? Nej. Det er altså lige ude af filmene. Prøv lige at se, hvor højt vandet ligger heroppe. Og så bliver det bare fuldstændig stoppet, og vandet er meget lavere hernede. Jeg tænker, det er her, vi skal sidde. Der er ingen tvivl om, at der er bæver her. Så kunne vi være heldige, at i aften, i nat eller i morgen tidlig, at en bæver eller to kommer og bygger på deres mesterværk. Nu ved vi, hvor bæveren er. Og planen er nu, at vi skal finde det perfekte sted at sidde. Men det viser sig faktisk at være et forfærdeligt sted, at vi vælger at sætte os. Fordi der kommer et dyr forbi, som du ikke vil møde. Vi har taget termiske kikkerter med, og det skal nok hjælpe os gevaldigt meget. De her kan filme om natten, hvilket betyder, at vi kan sidde her hele natten og forhåbentlig få øje på dem og filme dem. Du har måske set førhen, at vi har brugt de her nattekameraer til at filme her på kanalen. Blandt andet, da vi fandt ulve midt om natten her i Danmark. Altså fantastisk oplevelse. Og det kan jo være, at vi kan få det samme her med bæveren. Så vi kommer til at sidde her med det kæmpe store kamera, for at vi forhåbentlig kan filme dem. Og når mørket falder på, så kan vi sidde hele natten med natkikkerterne. Og så har jeg en plan for, hvordan vi måske kan fange dem på kamera på en lidt anden måde. Jeg har taget helt vildt mange af de her bitte små kameraer med, som jeg kan gemme alle mulige steder. Og så har jeg powerbanks med, som faktisk er solcelledrevet. Prøv at se. Der er solceller på. På den måde, så kan vi altså bare lade kameraet stå i timevis. Og så hvis der er noget, der kommer ind foran kameraet, så har vi det på video. Vi sætter alle 6 spionkameraer op rundt omkring vandområdet. Og så er det bare et spørgsmål om tid, om hvornår der dukker noget op foran den. Jeg tror, det er fint. Vi har sat en masse kameraer op rundt omkring her i det her område. Og hvis vi ikke får bæveren i aften, så ved vi i hvert fald måske, hvor den er, hvis nogle af de her kameraer faktisk har optaget noget. Så det er en meget god backup-plan. Vi sætter os godt til rette. Alle kameraerne er klar. Min helt store kanon peger direkte mod dæmningen, og jeg er virkelig spændt nu. Vi tager et myggenet om hovedet, da vi ved, at der, hvor der er bævere, altså i vådområder, er der også rigtig mange insekter. Så nu giver vi os bare til at vente. Solen er
lige så stille ved at gå ned bag os herovre. Så snart solen er gået ned, så håber jeg, at bæverne kommer frem. Og hvis de ikke gør, så er det bare rigtig spild af tid det her. Men det var ikke alle, der var lige tålmodige. Emil. Skal du høre en bæverjoke? Okay. Hvem er bæverens favoritmusiker? Det ved jeg ikke. Justin Bieber. Oh my god. Det er så dårligt. Imens vi sad og ventede, så glemte jeg fuldstændig alt om de her små spionkameraer, som vi havde sat rundt omkring. Men lad os lige se, hvordan det står til med dem. De små kameraer, som vi havde sat op tidligere, stod bare og filmede hele aftenen. Alting stod stille, og der var ikke meget, der rørte på sig. Men imod alle forventninger, så opfangede et af kameraerne faktisk noget. En enkelt bæver viser sig, og det her er et helt unikt blik ind i dens verden. Ingen forstyrrelser, bare en bæver, der lever sit liv, som om at kameraet slet ikke er der. Den dykker ned foran kameraet og kommer frem på et af vores andre kameraer. Den har faktisk retning mod der, hvor vi sidder, og pludselig går det hurtigt. Den her bæver er kæmpestor, og den bruger sin flade hale til at komme frem. Vi ved slet ikke, at der er en bæver på vej mod os, og vi har lidt problemer med de små kryb og kravl, som er herude. Mia siger, hun har en dårlig nyhed. Har du en dårlig nyhed? Hun siger, at jeg sidder i en myretue. Altså, vi sidder med edderkopper i hovedet, numsen i en myretue, og der kommer bare flere og flere af de her blodsugende mitter. Men imens vi er distraheret, så kommer bæveren bare nærmere og nærmere, og pludselig sker det. Der kommer den. Dyret, jeg har hørt om i historier og set i film, lige der foran mig. Den kommer. Den ligger i overfladen og kigger lidt rundt. Men så beslutter den sig for at dykke ned under vandet. Sindssygt. Inden imellem sivende og det høje græs, så kom der bare en bæver ud. Lige så stille som en krokodille jo. De ligger præcis som en krokodille i vandet. Og så svømmer den lige hen, kiggede lidt på sin flotte dæmning, og så dykkede den bare lige så stille ned. Okay, de er her. Timerne gik, og efter vores første bævermøde, så blev der rimelig stille. Jo mørkere det blev, jo flere insekter kom der også frem. Det var mildest talt ulideligt, og vores myggenet kunne ikke holde de små mitter ude, da de er så små, at de bare kommer lige igennem nettet for at suge vores blod. Men så opdager jeg pludselig noget bevægelse i vandet. Den kommer på en hel busk. Ej. Jeg håbede, at den skulle bruge busken til at bygge på sin dæmning. Men bæveren havde andre planer. Ej, den skal ikke til dæmningen. Nej, den tager den ned. Ej, den skal sikkert bare spise det. Det er som om, de kommer over fra højre.
Og så bare bevæger sig rundt om kanalerne og hen til bådet igen. Jeg ved ikke, om de høster birketræer og ting, de kan spise derovre i birkeskoven. Den førte maden tilbage til deres bo. Men pludselig får jeg øje på endnu en bæver. Nej, hvor den cute. Og så den der snude, der var stikket ud af vandet. Der er en mere. Der er en mere, der er en mere. Og så dukkede en tredje bæver op. Nej, hvor det er cute. Det er altså en hel bæverfamilie, der bor lige her. Wow. Det er som om de lige siger hej til hinanden. Efter en hel dags jagt har vi sporet bæveren og til sidst fundet frem til dem. Vi har filmet dem med spionkameraer og set dem med egne øjne. Den danske natur er magisk, især efter at bæveren er kommet tilbage. Jeg bliver helt vildt ædt op af alle de her små insekter og på benene. Jeg synes ikke helt, der er nogen grund til at blive her hele natten, nu hvor vi har fået dem. Fantastisk. Crazy oplevelse. Et eventyr, det har været i dag. Prøv lige at se min pande. Hvor et op og rød den er. Tusind tak, fordi I har set med. Det har været et kæmpe eventyr at se en bæver. Altså noget, jeg aldrig troede skulle ske. Jeg vil gerne lige sige tak til 15. Juni-fonden, som altså har støttet den her video og gjort hele det her eventyr muligt. Tak fordi I så med. Der er så mange små blodsugende djævler her. Vi ses i næste video, og husk på, at det bliver kun vildere herfra. Hui, hvor skal jeg hjem nu?